Jeg spiller Eleanor Widener, som var førsteklasses passager på Titanic. Hun var den eneste overlevende i sin familie. Hun mistede blandt andet sin søn Harry, som gik på Harvard. Og efter hun kom i land, så donerede hun en hel masse penge til Harvard. Blandt andet for at give alle Harvard-studerende svømmetimer. Hun gav dem en masse bygninger, inklusive en svømmehal. Og den dag i dag, der får alle Harvard-studerende stadigvæk svømmetimer på hendes regning.